Hej, og velkommen til min video på Eulers metode. Først vil jeg gerne gennemgå, hvad Eulers metode er. Derefter vil vi kan bruge Eulers metode til. Så er nogle misforståelser ved Eulers metode. Et eksempel, og til sidst lige en gennemgang af, hvad det er, vi har lært. Der antages, at du har en primær forståelse for analytiske løsninger til differentialligninger, og at du også godt sådan ved en lille smule omkring differentialligninger. Hvis du ikke gør det, så vil jeg råde til, at du lige undersøger det først, og så kommer tilbage til den her video. Hvad er det Eulers metode, den er? Men Eulers metode, det er en numerisk metode, som forsøger at approximere en løsning til en differentialligning med udgangspunkt i dens afledte. Hvad er det der, det betyder? Jamen, Eulers metode er en numerisk metode, det vil sige, at vi arbejder med at prøve at approximere en løsning til den her differentialligning. Vi prøver altså ikke at finde den analytiske løsning, men snarere en numerisk løsning, som ligger rigtig, rigtig, rigtig tæt på. Måden vi gør det, altså vores metode, det er, at vi anvender dens afledte og et sted, som vi ved, dens afledte, vi anvender et sted, hvor den tangerer vores differentialligning. Men hvad er det, Eulers metode, den egentlig giver os? Jamen, Eulers metode giver os ikke en funktion. Det her det er noget, som rigtig mange mennesker ikke forstår, og derfor bliver de utilfredse, når de begynder at se nogle resultater fra Eulers metode. Eulers metode forsøger ikke at give nogen en analytisk løsning, altså en eller anden ligning, men snarere giver der en række punkter, som ligger rigtig tæt på din ligning. Her har vi et anskud her, det her eksempel, hvor vi finder nogle punkter her, y1 for eksempel, og så bagefter det her punkt herop, for eksempel hvor y2 ligger, og herop y3, som mens de ligger tæt på, egentlig ikke ligger lige på linjen. Men hvorfor er det egentlig, at vi ikke bare kan finde de punkter, der ligger lige på linjen? Det er fordi, at når vi arbejder med den numeriske metode, så har vi det, der hedder skridtstørrelsen h, som du kan se, at forskellen på x0 og x1 er så mellem to punkter. Hvis vi nu kigger nærmere på den her, så kan vi se, at alle de her faktorer er noget, vi kender ud over den her differentialning. Vi ved altså, at dens hældning i det her punkt h, det er dens afledte, eller ikke det der punkt h, men lige her ved x0, y0, og vi ved, hvor det er, vi gerne vil prøve at approximere hen. Vi vil altså gerne prøve at finde den her x1, og så se, hvad det er for vores differentialligning, den ligger ved. Det vil altså sige, hvad forsøger vi at finde? Vi forsøger at finde f af x plus h, det vil altså sige, hvor langt går vi hen, og så det nye sted. Og hvad det er, vi egentlig har, det er f af x plus f mærke x ganget med h. Det er altså det, er heroppe. Alle kan klart og ret intuitivt se, at der er en stor forskel på r og q i det her tilfælde. Altså r ligger et stykke væk, og der er en ret stor forskel. Så det vil være uhensigtsmæssigt at forsøge at approximere med den her skridtstørrelse h. Vi kan forestille os lidt skridtstørrelsen, som hvor mange skridt vi kan tage, før vi skal ændre retning igen. Hvis du forestiller dig, at man går med sådan et kompas, så skal vi sige, at vi skal gå i den her retning, ud af den her linje, indtil vi stopper og reevaluerer, hvad for en retning det er, vi skal gå i. Det er altså ligesom, at vi går så langt herop, og så kan vi revurdere, om vi er, hvor vi gerne vil være. Og hvad vil gøre den metode mere effektiv? Men det vil jo være, hvis vi kunne kigge på vores kort oftere og revurdere, hvad for en retning det er, vi går i. Det vil altså sige, at vi prøver at mindske h. Fordi h er her, h er 1 i det her eksempel, altså skridtstørrelsen. Men hvis vi nu tager samme eksempel her, hvor vi tager h til at være 0,5, så kan vi se, at r begynder at nærme sig q. Det vil altså sige, jo mindre vi gør h, desto tættere kommer r på q. Og det er det her begreb, der er ekstremt vigtigt at forstå. Fordi når vi arbejder med numeriske løsninger, jo bedre og jo oftere vi kan refreshe h, desto bedre en numerisk løsning får vi. Det er et rigtig vigtigt princip. Vi kan fx se her i løsninger som i løsningen til den her y af x lige med e op efter x, det kan vi se, at hvis vi bruger en stor skridtstørrelse h, så begynder vi at være meget off, men jo tættere vi kommer, jo tættere vi kommer på 0 med h, desto bedre bliver vores løsning. For at vende tilbage, vi kan finde en eller anden hældning,
mellem de her to punkter, som er den her, vores A-værdi, som vi kan beskrive som dens Y-værdi, Y-værdien i det første punkt, og Y-værdien i det andet punkt, divideret med H, altså forskel mellem dem. Det er altså X0 og X1. Det kan vi omskrive til at hedde Y1 lige med A gange med H plus Y0. Det giver også meget god mening, hvis vi tænker på, at her har vi Y1, og vi har vores hældning, og vi har den mængde, vi går ud, så giver det også meget god mening, at vi kan finde den det næste. Jamen, hvis vi så har det for den hældning mellem de to, det er altså vores afledte i vores differentialligning, og vi har det sidste punkt, så kan vi jo gå til den næste punkt. Og det kan vi så generalisere hernede, hvor vi skriver yn, altså i en eller anden talfølge, en eller anden talrække. Vi kan altså anvende den her yn-notation her, til at nemmere give os et overblik over, hvad for nogle punkter og hvad for nogle tal, vi burde få ud i vores differentialligning. Hvad har vi lært? Men i dag har vi kigget på, hvad det er, Eulers metode kan bruges til. Og så har vi snakket lidt omkring, hvorfor det er, den gør, som den gør, og hvad for nogle resultater, den giver. Tusind tak.